Hydraulikdiagram på krøjemotor på en Hydrema MX14. Krøjen har sin egen fødepump, der suger olie op, som går op igennem et filter med bypass, går ned på en trykbegrænsning på 25 bar, går ud til vores efterfølgeventiler eller efterfølgekugler. Når maskinen ikke krøjes, er der 25 bar i hele kredsen ud til krøjemotoren på begge sider, så derfor krøjer maskinen ikke. Så når vi hiver i et håndtag, så kommer pilotolie fra joysticket, som kommer ned og så ind på en kontrakugle med feder, som er justerbar. Den kan ikke komme igennem kontrakuglen, så den går ind på en vekselventil ned og går hen og trykker på 2 glider, så vi ikke tanker, når olien kommer igennem. Så trykker den også kontrakuglen op herinde, så vi får pilotolie igennem, og den gør det på begge sider med glideren bliver skubbet. Så olien kommer igennem kontrakuglen og ned på deplacementsstempel og begynder at fylde det op, og så bliver det tanket selvfølgelig den anden vej ud og så op igennem vores LS. Så begynder vores deplacement at ændre sig, og vi vil fyre noget olie ud til vores krøjemotor, som bliver kørt ud, og så vores retur kommer tilbage her og så vej igennem igen. Så hvis